Det her, det er Kalleman 812, og jeg vil forsøge mig med min første Minecraft-video. Jeg har valgt at lave den på dansk, fordi det er der ikke så mange, der gør. Der er rigtig mange engelske, men ikke så mange på danske, og det er et stort spil, så må ikke også, der er en masse danske fans. Jeg spiller lige nu på min egen lille server, og jeg bruger et mod, der hedder Steampunk, Glimmer Steampunk, og jeg har fået inspirationen fra det fra YouTube, fra Husky Modcaps videoer der. Det her, det er et hus ret højt oppe i bjergene, derfor er der så mange skyer omkring. Og det er sådan set det, der er blevet bygget lidt senere. Det jeg egentlig gerne vil vise jer i dag, det er selve den by, jeg er i gang med hernede. Så lad os køre ned og se på den. Der er en lille jernbane på vej her. Der plejer at være en lille grafikfejl her omkring. Den er der sikkert også i dag. Så kan man lige kigge ned på der, hvor man nu skal grave den næste minegang henne. Den kommer herhen af, kan I se. Og foran os nu, der er, ja, se dernede, der er masser af gode sager. Og foran os nu, der kommer byen så småt frem. Jeg skal sige, at jeg har fået lidt hjælp til nogle af bygningerne. Jeg har brugt et lille værktøj, der hedder Structure Planner, til at lave kupler og runde ting og sager på byen. Men vi kan lige kigge nærmere på bygningerne hernede. Sådan der. Allerførst så tog det jo rigtig lang tid at grave stedet ud her, og der fik vi en masse materialer til ud af det, vi gravede her, og det ligger sådan set her i de forskellige chests. Og nogle af de første bygninger, der blev bygget, det var de høje huse, der ligger lige her. Vi har valgt ikke rigtig at gøre noget indvendigt i dem, fordi det vil være et ret stort projekt, det må komme senere. Så til at starte med, så er de sådan set tomme. Man kan selvfølgelig kravle op i dem, men der er ikke så meget indhold i dem. Det her er, så vidt jeg ved, den højeste bygning af dem alle sammen. Jeg ved ikke, hvor interessant den er helt oppe i toppen, for så vidt jeg kan huske, så kan man ikke komme op på taget til sidst. Men lad os lige kigge en gang. Ja, det er næsten nogenlunde så højt den er. Det er jo på grund af tagkonstruktionen, at det bliver den højeste bygning. Vi kigger lige på de andre. Det er et nyt mod, det her Steamroller. Ellers har jeg tidligere brugt Tronic faktisk, som mange vist ikke er så tilfredse med, men jeg kan nu godt lide den simple facon, og specielt glasset, som er meget nemt at se igennem, og lidt moderne struktur på nogle af klodserne har været meget fed til byen her, men lige nu er jeg blevet vild med det her i stedet, og det synes jeg sådan set også er rigtig fedt. Den har også en lille kant på med det her fremtidshalløj. Det her er faktisk en pumpkin lanterne. Det kan man ikke rigtig se. Der er også snydt lidt her på serveren. Der har været brugt server oprettigheder til at fremskaffe en del af materialerne. Men en stor del af det er trods alt noget, der selv er, vi selv har gravet os frem til. Det er de store bygninger, der ligger her. Det her er min søn. Han er ikke så gammel. Han har været i gang med at bygge sit eget hus her. Også meget spændende. Og nogle andre konstruktioner her. Og det, som egentlig er hovedbygningen, det er jo, hvad jeg har kaldt og valgt at lave til min lille bolig. Der var lige et lag her. Den ligger sådan set her, som vi kalder borgmesterboligen. Der er et smart lille lås her på døren. Jeg er rigtig vild med de her billeder i den her texture pack. Det er nogle rigtig fede billeder. Der har vi lige nogle workbenches, en lille pejs, nyt med noget netherstone her. Et par ovne. Og ovenover har jeg så mine private kister. Et rigtig fedt billede her. Og en seng. Og så er der faktisk også en lille hemmelig gang her. Det kunne være, at vi skulle bruge det rigtige værktøj til det. Det skulle det da egentlig være, skulle det? Jo. Sådan. Der er lige en gang her.
Og hernede har vi lige et blot. Det er Obsidian, der sidder på væggen her. Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvad jeg skulle bruge det til, men jeg synes, det var meget sjovt lige at lave et hemmeligt rum. Og hvis der nu skulle være nogle af de andre, der graver sig herind, så kommer det til at blive lidt svært at komme igennem det her Obsidian. Så lukker vi lige den til. Den er her. Bricks. Sådan. Og så skal jeg selvfølgelig vise den store kuppel, og det er blandt andet det, jeg har brugt structure planner til, det er den her. Og den har hjulpet mig bare med simpelthen at lave en cirkel. Den viser, hvordan man kan hjælpe en med plantegningen over cirklen. Og den er selvfølgelig hul, det er glas det hele. Det ser lidt tungt ud med det her texture pack, men det er rent faktisk glas. Vi kan godt prøve at gå ind i den en gang. Der er en indgang herover. Det startede egentlig med, at jeg lavede selve den underjordiske, eller den underhavs, underhavsrummet, den her vej. Og så tænkte jeg, hvis jeg skal lave sådan en stor cirkel, så skal det da være der. Der er nogle fede billeder, det her. Så ja, så det gjorde jeg. Det tog rigtig lang tid. Det var faktisk en af de mere tunge ting at bygge, fordi man netop hele tiden skulle holde tungen lige i munden for at få den rigtige cirkel ud af det her. Der er lidt lava som gulv. Og så har jeg så valgt at lave sådan en netherstone ring op i toppen, og så sat ild til den. Det ser lidt fedt udefra. Men ellers er den bare massiv, kæmpe, stor hul herinde i midten. Jeg havde overvejet at lave det til en bygning med etage osv., men ja, den mister lidt sin elegance, hvis man smækker for meget ind i. Og jeg synes faktisk, den er rigtig flot. Det her op er så skyerne, man kan se, det er ikke fordi den slutter der. Den er jo sådan set krum op på toppen også, og har en rigtig flot cirkulær form, når man så den udefra. Men vi går lige tilbage til byen. Der er et lille billedgalleri her på vejen. I det gamle texture pack, der var det så Mario og spilrelateret, der er ting, der var på billederne i stedet. Det var også meget sjovt. Men nu har det fået en lidt mere alvorlig klang med den her texture pack. Det er desuden i dag, at 1.4 beta er kommet ud. Der er ikke så meget nyt under solen, hvad angår nye ting osv. Det er mere de her ulve, så vidt jeg har kunne læse mig frem til, så ellers er der ikke sket det helt store. Så jeg har ikke mærket så meget til det nu. Det skal siges, at monster er slået fra på den her server lige pt. Så der sker ikke så meget. Det er ikke mig, der har bygget det her hus. Det er en af tøserne. Det er lidt romantisk inspireret. Så er der den her. Jeg ved ikke helt, om jeg synes, den blev pæn, men det er i hvert fald et stort bygningsværk. Sådan to store tårne med en bro på tværs og en lille oase nedenunder. Vi kan lige gå op i den om lidt. Jeg glemte lige at vise den her lille trækonstruktion, jeg har lavet. Det var egentlig sådan en lille skør idé, jeg fik. Lave et lille træhus og proppe to træer på toppen. Det er ikke så fancy, der er ikke så meget herinde, men ja, det skulle vi lige se. Og det her kan man selvfølgelig gå op i, men ligesom med de andre bygninger, så har vi valgt ikke at lave så meget spændende inde i endnu i hvert fald. Man kan godt gå hele vejen op i toppen, men der kommer man ind i det her tårn her. Det er det midterste tårn, der har jeg været lidt inspireret af kristendom, ikke fordi jeg er troende person, men jeg synes, det passer meget godt ind i bygningens design, så at sige. Jeg kan lige gå ned her en gang. Sådan. Og her er den her bælving. De to tårne er helt identiske. Der kan man se byen. Og så er der så småt blevet anlagt nogle nye byggegrunde her. Og det er selvfølgelig meningen, at byen fortsat skal blive større og større. Det var den her by, jeg ville vise jer. Så jeg håber, at I synes, det var spændende. Hvis I har nogle kommentarer, så må I meget gerne skrive dem til mig, så skal jeg nok besvare. Eller hvis I synes, der er noget, der er helt af helvedes til, så hører jeg også gerne det. Det var i hvert fald det, jeg har brugt lidt tid på her på det sidste i Minecraft. Så ja, I må have det godt.